der er nogen, som er single, og der tit siger man, ej, jeg gider ikke lave mad til mig selv. Man gider heller ikke vaske op. Så det her, den hedder hakkebøf. Alt lavet på samme pande. Hakket oksekød, former og laver en lille hakkebøf her. Så har jeg to slags gulerod, en hvid og en orange, så broccoli. Der kan vi bruge alt, hvad der nu står over i den kurv, hvor man har sin grøntsager. En lille smule olivenolie, en lille smule smør. Ned i det har vi lidt rosmarin og lidt persille, hvad man har af krydderurter. Men det er simpelthen for at tilsætte noget smag til fedtstoffet, som så giver smag til det, der steger. Når det er færdigt med at bruse op, og det bruser ned, så er panden varm til os. Så kan man regne ud, at gulerødder nu er de her meget små. De skal selvfølgelig på, fordi de skal have noget tid. Lige til den her ret vil jeg gerne have, at alt sammen er lidt crunchy. Vores kød skal selvfølgelig have salt og peber. Mange af vores grøntsager kan mange ting. Og hvis man steger noget råt som her, så giver vi vores gulerødder en chance for at opføre sig på en helt anden måde, hvis de har været nede og blive kogt, og der er trukket smag ud. Alt bliver inde i gulerødden nu. Altså en gulerød kan også ligge og blive lidt rynket og lidt... Der er en grund til, altså madspild er åndssvagt. Skræld den og steg den, og den vågner igen. Og så sagde jeg, at vi gør alt i en, og det gør vi. Så tager jeg den her af, og jeg tager min gulerød, som er chewy og lækker. Og så her i min pande, der er lynhurtigt tænker jeg, bejlæg. Og så det her lille trick med frisk revet citronskal. Man drømmer ikke, hvordan er det for retten til at løfte sig. Så stænker jeg det lige med en lille smule eddike. Så giver jeg dem lidt syre. Nu når vi har stegte ting, så er det altså rigtig dejligt at få noget syre, så det balancerer ud. Og så tager vi lille rulle. Værsgo. Den dejlige æggeblomme, og det skal gøre det ud for her på 10 minutter, har vi alt på den samme pande. Det vil sige, når vi har spist det her, ja, så har vi vores tallerkener, og vi har den ene pande. Så der er heller ikke noget opvask. Velbekomme.